lige have talt med Sebastian og Sebastian, som har lavet offensiv.dk. En fantastisk hjemmeside. Nu vil jeg give ordet til Sebastian. Hej Sebastian. Hej. Hvad vil I egentlig med offensiv? Altså, vi vil gerne komme med fodbold ude på en stor hvide verden, i en stor hvide verden, og vi vil gerne ramme en bestemt aldersgruppe, så det ikke kun er for voksne. Hvem kom egentlig med ideen af der er den anden Sebastian? Jamen, det var mig, der kom med ideen. Jeg var i skolen, og så kom jeg hen og spurgte, om han ville lave en fodboldhjemmeside. Og det svarede han det selvfølgelig ja til, og ja, her er vi nu i dag. Hvilken aldersgruppe er det egentlig, I vil sætte den til? Jamen, som sagt, er den aldersgruppe, fra 12 til 11 til 17, som vi gerne vil ramme, og fordi vi synes, hvad nu hvis at 5-årige eller 9-årige gerne vil komme ind og læse på hjemmesiden? Hvad vil I så gøre? Det må de selv bestemme. Fordi vi har også os unge. Vi har også taget højde for at vi kan gerne læse de voksne. Så kan de vel også, altså 5-årige kan selvfølgelig ikke læse, men 9-årige kan også komme ind og læse vores. Hvordan kan man kontakte jer? Altså man kan kontakte os på hjemmesiden, og på hjemmesiden står der nummeret, eller ikke nummeret, men e-mailadressen, der hedder sebastianbg@mail.dk. Jeg tager den igen. sebastianbg@live.dk. Så det er sebastianbg@live.dk. Så vil jeg ønske jer alle mulige held og lykke i fremtiden med hjemmesiden. Tak.